Nu skal I høre om min farfar. Han var detektiv som jeg. Han fangede skurke i Ramasjang. Min farfar, han var rimelig sej. Han byggede en hule i Ramasjang. Og alle de andre, de sang. Ho! Christian, ho Christian. Min far, han var også detektiv. Men han var ensom og ville være to. Han byggede en kæmpe stor computer og kaldte den Mysterio. De boede i hulen i Ramasjang. Og alle de andre, de sang. Nu det endelig blevet til. Ho, op, op, op. Christian, ho, Christian. Jeg starter dit liv. Mit liv som detektiv. Som detektiv. Ja, rock, man. Flot, venner. Flot.